Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal jeg prøve et lifehack med, hvor man skal tegne noget. Så jeg viser jer lige, hvordan man tegner det, når jeg lige har tegnet det. Og så kan I få lov at se det. Okay, nu har jeg lige tegnet det. Det er en stjerne, man skulle tegne. Og så skulle man sætte en knappenål i den prik i midten. Og så skulle man vist bare tegne rundt om, og så skulle den bevæge sig ved, at man tegnede. Okay, og jeg kan altså lige prøve det her. Og det er fuldkommen fake. Jeg kan da hænge den over her, tror jeg. Og jeg tegner, og det virker ikke. Så, nope. I kan lige få lov at se det, hvis jeg nu lige tager den her. Sætter den lige igennem. Så skulle man kunne have den siddende sådan her. Så åbner jeg lige tuschen. Og så skulle den her knappenål altså kunne bevæge sig efter du tegner. Og det gør den ikke. Så det her, det er fake. Det skal I ikke tro på, når I ser det. For det virker altså ikke. Knappenålen bevæger sig slet ikke. Men tak fordi I så med, og husk at like og subscribe, og så ses vi i næste video. Hej!